Der er nogen, der siger, at stedet herinde bag mig, det er Danmarks mest uhyggelige sted. Det hedder Dystopia, Haunted House, og jeg har bedt Danmarks førende forsker i horror, Mathias Klasen, om at møde mig derinde. Så kom med, og lad os se, om vi kan finde ham. Mathias? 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 Fedt, du kunne møde mig her i Dystopia Entertainments lokaler her i Vejle, og de har gjort en forretning ud af at skræmme os. Hvorfor er det, vi er nogen, der bare gerne vil betale penge for at blive skræmt? Ja, det er det helt store spørgsmål, altså, og det er faktisk rigtig mange af os. Vi kan se, at det er over halvdelen af befolkningen, der siger, at de godt kan lide at blive skræmt for sjov. Og det kalder man horrorgenrens paradox, altså det her, den besynderlige omstændighed, at rigtig mange mennesker synes, det er sjovt at lege med frygt. Vi kan godt lide at afsøge vores egne grænser og opleve stærke følelser, men i sådan en sikker kontekst, altså når vi ved, at det bare er for sjov. Så når vi leger med frygt, så kan vi blive klogere på, hvordan det føles at være bange. Vi kan blive klogere på, hvor vores egne grænser er, og vi kan få mulighed for at udfordre de grænser. Fordi evolutionært giver det vel ikke mening, at vi opsøger noget, vi bliver bange for. Altså alle andre væsener, de forsøger at flygte fra det, de er bange for. Vi opsøger det. Jeg tror faktisk, at i sidste ende giver det evolutionært mening, at vi leger med frygten. Fordi at vi dermed bliver klogere på, hvordan man håndterer en trusselsituation. Så når gæster løber rundt ind i det her haunted house og bliver jagtet af farlige monstre, så leger de, at der er fare på færde, og de bliver dermed bedre til at håndtere fare i den virkelige verden. Så evolutionært virker det paradoksalt, men det giver mening, fordi vi er indrettet til at finde nydelse i at lege med frygt. Men hvad er det egentlig ved mørkets natur, der er så skræmmende for os? Fordi verden bliver vel ikke nødvendigvis farligere, fordi den bliver mørk? Altså for os mennesker, der er der noget ved mørket, som skræmmer os. Og det er de fleste af os, der har en lille smule stramt med mørket. Og det er sådan set ikke mørket som sådan, det er det, der kan gemme sig i mørket. Altså det er jo noget, der kendetegner vores art, at vi har dårligt nattesyn. Og dermed så bliver mørket for uroligende og angstprovokerende for os. Og det er derfor, mørke er så hyppigt anvendt et virkemiddel i gysergenren. Og der er studier, der har vist, at hvis man skræmmer folk, når de sidder i et mørkt lokale, så reagerer de meget stærkere, end hvis man skræmmer dem, når de sidder i et oplyst lokale. Så når det er mørkt, så bliver vi ekstra sådan opmærksomme på trusler i omgivelserne. Så hvis vi havde det perfekte nattesyn, så ville vi have et andet forhold til mørket? Helt sikkert. Det visuelle, det spiller selvfølgelig en kæmpe rolle i horrorfilm. Men lyden er måske endnu vigtigere, fordi en horrorfilm uden lyd, altså hvorfor er det, at lyd gør så kæmpe en forskel, når det drejer sig om horror? Det er helt centralt, og man kan forestille sig, at en horrorfilm uden lyd, det ville være en ret kedelig film. Og det er fordi, at vi mennesker bruger lyd til at orientere os om fare i omgivelserne. Så der er nogen lyde, der helt forudsigeligt gør os utilpas eller endda skræmmer os. Og man kan også sige, at lyd er et godt virkemiddel, fordi det er svært at beskytte sig imod. Altså hvis der er noget uhyggeligt at se på, så kan man lukke øjnene. Det gør man med det samme, eller man kan gøre sådan her. Hvis der er en uhyggelig lyd, så tager det længere tid at lukke ørerne, fordi det kan man ikke gøre automatisk. Så skal man op og holde for dem. Plus der er nogle lyde, der faktisk ikke nødvendigvis går ind igennem ørerne, men som forplanter sig igennem kroppen. Så hvis der er meget lavfrekvente lyde, så hører vi dem ikke kun med ørerne, så fornemmer vi dem også i kroppen. Kan man sige noget om, så hvad det er for nogle lyde, der rent faktisk skræmmer os allermest? Ja, det kan man godt, ja. Altså, menneskets skrig, for eksempel, det er det helt klassiske. Altså, der taler man jo om scream queens. Hvad var det der? Ja, jamen, det var et udmærket eksempel på en lyd, der skræmmer. Det var et lille jumpscare, som vi fik der. Og jumpscare er en helt central ingrediens i horrorgenren, både i horrorfilm og i haunted houses. I can still hear that voice. What?
Og et jumpscare, det er typisk en kombination af en høj, pludselig lyd, og så et eller andet væmmeligt at se på, som skaber sådan en chokreaktion hos publikum. Maybe that's my problem. Jeg bladrer fit den. Og det kan være meget, meget effektivt, fordi at det sker igennem alt. Altså det der jumpscare, det får os til at orientere os mod noget, som kan være tegn på trussel. For eksempel sådan en høj lyd, som lige kom nu her. Og det er ikke noget, vi kan sådan immuniseres for? Altså det går direkte ind i nogle af de mest primitive mekanismer i vores natur. Og det er mekanismer, som vi deler med andre arter. Altså man kan også lave et jumpscare på en kat, eller en rotte, eller en snegl for den sags skyld. Det er så grundlæggende en forsvarsmekanisme. Men altså selv om, at man kan se, nu kommer der et jumpscare om cirka 15 sekunder. Ja, man ved det tit, ikke også? Jo, altså, jo. Og alligevel bliver man skræmt. Jamen lige præcis. Og nogle gange bliver man faktisk mere skræmt, når man ved, det kommer, men ikke hvornår. En horrorfilm kræver jo som regel i hvert fald et godt monster. Og de findes jo i alle mulige afskygninger. Men kan man sige noget sådan generelt om, hvad der udgør et godt monster? Et godt monster, det er først og fremmest et skræmmende monster. Og det er jo fordi, at horrorfilm de har til hensigt at skræmme folk. Og det kan de så bruge monstre til. Så der er rigtig mange monstre. Nogle af dem er skræmmende, og nogle er mindre skræmmende. Men de bedste monstre, de er både skræmmende og fascinerende. Har du selv et yndlingsmonster? Den er svær, men jeg tænker, det må være zombien. Ja. Der er en zombie. Vi kan prøve at finde lidt at spise. Så er der lidt mere rum. Det hjælper. Og zombierne, de lader til, at de er blevet sindssygt populære de senere år. Altså, populærkulturen flyder over med zombier. Hvorfor er zombien blevet så populær? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, det er jo en ret klassisk horrorskikkelse, der i sin moderne udgave stammer fra en horrorfilm, der hedder Night of the Living Dead fra slutningen af 60'erne. Look, there comes one of them now. Og den zombie-type, som vi ser, som er levende død og ret klam at se på, som vi kan se med den der usunde ansigtskulør og de døde hvide øjne og den der fuldstændig hæmningsløse appetit på frisk menneskekød, den har virkelig indtaget populærkulturen. Og jeg tror, det er fordi, at den er så klam og den er skræmmende. Altså, den er både ulækker og uhyggelig på en og samme tid. Og så kan den jo gøre sig eller gør os til en af sine egne. Er det ikke også et element i det, der gør den så uhyggelig? Jo, det er næsten det værste. Det er præcis noget, der stammer fra den der film Night of the Living Dead, at zombien den smitter. Altså, hvis man bliver bidt af en zombie, så går der ganske kort tid, så er man selv en zombie. Og den der vision af et umenneskeligt menneske, altså et menneske, der bare er en tom skal og fuldstændig reduceret til sådan en primitiv appetit, det er noget, der skræmmer mange af os. Jeg har lagt mærke til også, at de senere år, der har vi fået nogle hurtige zombier. De gamle zombier i 60'erne, de var langsomme, ikke? Og nu er der pludselig nogen, der er blevet hurtige. Altså, hvad er du selv til? Er du til hurtige eller langsomme zombier? Jeg kan godt lide de gammeldags langsomme zombier, fordi dem kan man løbe fra, og man kan gemme sig. De kommer før eller siden, og de skal nok få fat i dig, men jeg synes, der er noget mere som en klasse over de gammeldags langsomme zombier. Nu har du studeret en masse mennesker, der er blevet udsat for horror, blandt andet hernede i Dystopia. Er der så nogle særlige resultater, du synes, der er værd at fremhæve? Jamen, vi har lavet en del studier faktisk, min forskergruppe og jeg her i Dystopia, fordi vi kan få helt unikke data om folks adfærd og deres kropslige reaktioner, når de bliver skræmt, altså virkelig skræmt. Og noget af det, vi har fundet ud af, som er spændende, det er, at hvis man kigger på forholdet mellem frygt og nydelse, altså hvor bange er folk og hvor sjovt synes de det er, så er der sådan det, vi kalder et sweet spot, hvor man har lige den rette mængde frygt. Man bliver ikke overvældet af rædsel, så man besvimer ikke af skræk, og man har heller ikke sådan, at man keder sig. Men det er lige den rette mængde frygt, som gør, at man synes, det er skideskægt. Og det der sweet spot kunne vi så måle ved at kigge på folks hjerterytme og ved at filme dem, mens de går rundt inde i haunten. Og det er meget individuelt fra person til person, går ud fra. Ja, folk har forskellige sweet spots, kan man sige. Der er nogen, der bare skal have mega meget knald på, før de får pulsen op over 80. Og så er der andre, der nærmest besvimer, når man siger bøh til dem. Hvor ligger du egentlig selv på den der sweet spot af 4-kurve? Jeg er nok nemmere at skræmme, end de fleste skulle tro, fordi jeg har arbejdet med det her i mange år, men der skal ikke så meget til. Er der nogle andre spændende resultater, I har?
Ja, vi har blandt andet fundet frem til nogle af de strategier, folk bruger, når de forsøger at regulere deres egen frygt. Og der kan vi se, at når folk kommer til en gyserfilm eller et haunted house, så er de faktisk meget aktive i forhold til at finde det rette niveau af frygt. Og man kender det også selv, ikke? Hvis man sidder og ser en gyserfilm, og den er uhyggelig, så holder man sig for øjnene eller for ørerne. Så på den måde bruger folk strategier til at regulere deres frygt, så de ikke bare passive modtagere af skræk og rædsel, de er faktisk aktivt involveret i processen i forhold til at få den helt rigtige stimulation. Jonas, du er arkitekt og fire her på Dystopia. Hvad har du fået ud af at samarbejde med en forsker i horror? Jamen, fantastisk mange ting. For eksempel de her coping-strategier, hvordan folk de reducerer deres frygt og angst med at holde sig for øjnene, holde hinanden i hænderne. Og når vi ved, hvad det er for nogle strategier, gæsterne bruger til at reducere deres stress og blive mindre skræmte, så kan vi jo gå ind og påvirke det og måske forhindre nogle af de her strategier. Har I ændret noget på baggrund af noget af Mathias' forskning? Det har vi i den grad. Altså bare sådan en idé om undercover guests. Altså vi har nogle skuespillere, som virker som om de andre gæster og bryder lidt med illusionen. Det er virkelig vildt. Det er virkelig stærkt for gæsterne. Og det er en af de idéer, der er kommet til i samarbejdet med Mathias Glasen og hans horrorgruppe. Det er rigtig fedt at få noget teori til vores praksis. Ja, Mathias, tak fordi at vi kunne få lov til at kigge ind i dit forsker-horror-univers. Helt sikkert. Tak for i dag. Vi ses. Det gør vi.